Goddag, unge mand. Er det her, jeg kan få lov at købe en billet? Jamen, det er det lige præcis. Tusind tak. Først og fremmest velkommen til. Tak skal I have. Er det bare til en enkelt? Ja, det er det, ja. Ja, så bliver det 160 i det hele her. Ja, lige 2 sekunder. Det er fornemt. Tak skal I have. Værsgo. Billetten gælder selvfølgelig til hele dagen, så du behøver ikke tage næste afgang. Okay. Og hvis du har et spørgsmål, så står der kollegaer overalt, som du bare kan spørge, og de vil hjertens gang hjælpe dig. Så det er ikke bare til den næste afgang, jeg kan selv vælge? Under hele dagen til vores åbningstid. Perfekt. Tusind tak. Det var så ikke. I den første scene, der ser vi det første kontaktpunkt i kunderejsen. Værten udviser imødekommenhed, tydelig kommunikation og fleksibilitet, hvilket skaber tryghed og forventningsglæde. Det relaterer sig til værtskabsblomstens element, funktion og personlige egenskaber, hvor fokus er på nærvær, serviceorientering og gæstens førstehåndsindtryk. Lad mig hjælpe den her. Tusind tak. Tak skal I have. Ja, det var så lidt. I denne scene ses værtskabsblomstens handlinger og faglighed. Værten viser situationsfornemmelsen og omsorg gennem små handlinger. Den fysiske hjælp og venlige tone gør, at gæsten føler sig værdsat. Dette er et centralt eksempel på værtskab som relation og ikke kun serviceleverance. Velkommen til. Tusind tak. De skal vel have min billet. Jamen jo, tak. Værsgo. Fornemt. Så bare følge med mig. Tak skal I have. Kunne du tænke dig at sidde i solen i dag her? Ja, meget gerne. Ja, så vil jeg anbefale at sidde herovre i dag. Ja. Undskyld mig, hvad er den bygning derovre, hvad er det? Jamen, det vi ser herovre, det er Christiansborg, det politiske centrum her i København. Det daglige styrer de landet, mens vi styrer båden her i dag. Ja, og herover ser vi den lille havfrue, meget klassisk dansk, en af Danmarks største turistattraktioner. En statue lavet ud fra historierne af H.C. Andersen. H.C. Andersen, Hans Christian Andersen, det er ham, der har lavet historien om den grimme ælling. Jamen, det er det lige præcis. En af hans mest populære værker. Ja. I det her eksempel, der fungerer verden som formidler og stemningsskaber, som et centralt aspekt af faglighed og serviceomgivelser. Kommunikation, toneleje og humor bruges til at skabe en emotionel forbindelse. Dette viser, hvordan professionel værtskab adskiller sig fra ren informationsformidling. Det handler om oplevelse, følelse og nærvær. Det næste, vi skal se, er den sorte diamant. Også en af Danmarks største skulpturer her på kanalerne. Kunne det være, at jeg kunne tilbyde dig et tæppe her, nu når vi er kommet lidt ud her på vandet? Ja, jeg har jo godt nok ikke fået så meget tøj på i dag, så det ville da være dejligt. Selvfølgelig. Tusind Så tak. hvad er jeg her om bagved? Ja, tak. Jamen, værsgo. Tak. Der er noget til alle. En af de sidste attraktioner, jeg skal se i dag, hvis I kigger herude i horisonten, så ser I flakfortet, en af 2 øer, Danmark brugte til militær defense, i forhold til, hvis der kom angreb fra vandet af. I dag, så er det desværre ikke i brug mere, så vi bliver ikke skudt ned i dag. Her ses verden udøve handlinger og personlige egenskaber ved at reagere roligt og løsningsorienteret. Det viser forståelsen for service, recovery, at håndtere en udfordring uden at forstyrre oplevelsen. Professionelt værtskab handler om at bevare overskud og tryghed for gæsten, også når noget kan gå galt. Jamen, jeg må hjælpe den her. Er det ikke sandt? Jo, det er korrekt. Ved du turen her? Ja, det gjorde jeg bestemt. Ja, men det er jeg glad for at høre. Var der noget specifikt, som du var ekstra glad for? Ja, jeg kunne rigtig godt lide flakfortet og deres lille joke om det. Det morede mig meget. Nej, det gør mig glad. Men jeg synes du måske, der var noget, vi sprang over i dag, som du måske gerne ville have hørt mere om? Nej, jeg vil ikke sige, at der var noget, der manglede. Jeg kunne godt lide, at de var opmærksomme på mig. Jeg havde jo ikke fået det rigtige tøj på i dag til anledningen. Det er jo det danske vejr, det kan man jo aldrig forestille. Ja, men det er jo det. Så det var dejligt, at de lige var opmærksomme på en gammel herre som mig. Ja, men det varmer mit hjerte. Ja, tusind tak. Kan jeg døre på kajen her? Ja, meget gerne. Ja, selvfølgelig. Afslutning af sidste fase i kunderejsen. Her styrkes relationen og loyaliteten gennem afskedens ritual. Det relaterer sig til værtskabsblomstens elementer, funktion og beklædning, hvor professionalisme, autenticitet og et venligt farvel forstærker helhedsoplevelsen.
Afslutningsvis, der handler professionelt værtskab ikke kun om service, det handler om at skabe relationer og følelser. På kanalrundfarten i Nyhavn oplever gæster ikke bare en tur, men et møde med mennesker, kultur og dansk gæstfrihed.